Men i hvert fald fik vi... De 2 sidste bruger man jo ikke så meget. Vi bruger dem faktisk mere, end vi er bevidste om. Når vi smager mad, hvis man fjerner vores lugtesans, så kan vi stort set ikke smage noget. Og vi får hele tiden duftindtryk fra vores omgivelser, og de påvirker os ubevidst. Faktisk er, nu vi snakker om lugtsansen, eller duftsansen, lugtesansen tror jeg det hedder, så er det er den, der bliver udviklet først i os, når vi er helt små. Så de allertidligste indtryk, vi har, er typisk lugteindtryk eller duftindtryk. Så når jeg laver hypnose og kommer langt tilbage, så er det påfaldende ofte, så begynder folk at gå over i lugtesansen, så den bliver meget mere primær, hvis man kommer virkelig langt tilbage. Ikke? Så jeg har også en duft fra hjemme i kælderen, der hvor vi boede. Den der særlige duft af støv og sådan et eller andet, nogle papkasser, der havde stået der mange år og sådan noget. Så lige kommer jeg i tanke om den luft, puff, så er jeg bare i den kælder. Og kan se den for mig og mærke temperaturen og det hele. Så der er faktisk noget specielt med lugtesansen.